Og der er det bare, det var sådan noget, der er den med, hvad hedder det, tonehøj, yeah, og yeah. Det var bare til mere fokuseret på gitterne. Det er kraftigt, som jeg har mulighed. Jo, det ved jeg godt, men det er sådan, at de vil have, at jeg skal gå hele her ned på halsen, og så når de løber, så bliver det. Okay, er I klar? Altså, der er virkelig nogle parametre, som man bare aldrig rigtig har tjekket ud.